Hej YouTube. I dag vil jeg sådan set vise jer, hvordan man laver en YouTube baggrund. Eller YouTube baggrund. Det første I gør, det er, at I skal have Photoshop CS5. Så åbner jeg Photoshop CS5. Mit tager lidt tid at åbne, så vi venter lige lidt. Det er min første video, og ja, det er jo godt nok. Man skal jo starte et sted. Så jeg vil starte, altså jeg laver tutorials og sådan noget, så jeg vil starte med at lave den her video. Jeg vil lave en YouTube baggrund. Men det første du gør, det er at klikke her, O, eller Ctrl O. Så klikker du skrive på, hvis du, eller der hvor du har gemt den template, hvor jeg har lavet en template til jer. Så gemmer jeg den. Altså I får et link i description, hvor I bare går ind og download den her fil. Sådan, så står der selvfølgelig det deroppe, men det kan I bare slette. Det står der, fordi jeg har lavet det. Så, men nu har jeg den her template. Den kommer til at se sådan her ud, når jeg åbner den. Så klikker jeg på teksthulet her, og så trækker jeg den bare sådan her. Og så skriver jeg et eller andet, for eksempel YouTube-navn. Sådan der, så laver jeg meget større. For eksempel 72. Nej, det er ikke stort nok. Så skal vi skrive det synes jeg, det er passende der. Så drejer vi det lige rundt, så den kommer til at stå lige godt der. I kan se, så er der ingen sådan, hvis der skår sådan her, så kan I se pixel. De står sådan en skår, så du kan se der ved siden, så står der sådan lidt. Og der er en helt lige streg ud i siden, så sådan lige, som der er ved mig nu. Så er jeres move tool her, som putter jeg her i siden. Og så nu er den faktisk færdig nærmest. Men jeg synes ikke, det er særligt sej nu, så jeg åbner lige mit skin på og sætter ind ligesom på min rigtige YouTube baggrund. Der er jo et skin på, så åbner jeg lige mit skin på. Og jeg lægger et link til et program, hvor I kan finde jeres skin. I skal bare skrive jeres navn. Altså Minecraft navn. Så vil jeres skin automatisk komme op på det program. Jeg kan godt lige prøve at vise jer det, hvis det er. Skal jeg lige få se. Nu har jeg jeres layer ind her. Layer 1, den flytter I ned, så den kommer til under Content Arena. Der skal I sætte den ned, og så skal I trække den sådan her. Så klikker I på Ctrl og T, eller holder Ctrl ind i bund og klikker T. Så drejer I det rundt sådan her. Der, cirka. Så klikker jeg der, og så trækker jeg den sådan ind under. Sådan der. Den er færdig. Men der er sådan en ting, jeg altid laver ved alle de billeder, jeg designer for andre. Og det er også, da jeg selv laver min. Så skriver jeg på, så bliver en mindre tekst. Made by Made by, man kan næsten ikke se det, så det skal lige laves lidt større. Sådan der. Nu kan man lige se det. Det var sådan set den. Jeg kan lige vise jer det program der. Det var det her, Minecraft Skin. Det her. Så går I ind på det. Og så er det, åbner jeg selvfølgelig. Det kan godt tage lidt tid, fordi jeg filmer. Så kom til at åbne to. Så får den her lille boks komme op. Så skriver jeg Minecraft navn. I mit tilfælde er det der. Vis skin. Så drejer I det bare rundt sådan. Man kan gøre alt muligt med det. Drejer det rundt, og så højre klikker I, og så gem billedet som. Det var min lille tutorial i dag, om hvordan man laver en baggrund med Photoshop CS5. Det var det for i dag. Jeg håber snart, der kommer nogle nye videoer. Vi ses.